navn er Jaja Kofod. Ja, det er et lidt specielt navn, men det afspejler meget godt min baggrund. Jeg er halvt grønlandsk og halvt bornholmsk. Jeg søger job, så hvis du står og mangler en effektiv eventkoordinator, så skal du se med her. Jeg brænder for at skabe noget. I et team, der bidrager med en særlig form for drive. Jeg elsker den energi, der opstår i en interaktion mellem mennesker, når man har et fælles mål. Så hvis du står og mangler en eventkoordinator, der kan overholde deadlines, bibeholde det kølige overblik og samtidig sørge for, at det gode arbejdsklima er der, så skal du ringe til mig. Jeg har taget en akademiuddannelse i ledelse på CPH Business, og det har givet mig konkrete redskaber inden for projektledelse, kommunikation, strategiudvikling, ledelsesteorier. Derudover har jeg fungeret som tillidsrepræsentant for stewardesserne i Greenland. Dette har været med til at skærpe mine forhandlingsevner, men mest af alt så var det funktionen som samarbejdsgenerator mellem ledelse og medarbejdere, der var vigtig for mig. Derudover ved jeg noget om kommunikation. Ikke bare den åbenlyse kommunikation i form af markedsføring og hvad der sendes ud, men også den interne kommunikation er enormt vigtig. Derudover er der alt det, der ligger mellem linjerne i signalværdi, og det som taler til vores følelser. Så hvis du gerne vil have fokus på din kommunikation, det er uanset om det er internt og eksternt i din virksomhed, eller i bare et arrangement, du gerne vil holde, så ring til mig. Udover det, jeg lige har fortalt jer, så kan jeg sige, at jeg er 36 år. Jeg bor lidt uden for København sammen med min kæreste og vores lille dreng. Jeg kan også godt lide at arbejde med børn og unge, og alt hvad der drejer sig om kultur og kulturelle arrangementer. Det synes jeg er rigtig spændende, og kan jeg godt lide at være en del af. Tak for din tid. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, jeg har vakt din interesse, og jeg håber, at du kan bruge mig i din virksomhed. Så ring til mig, eller send mig en e-mail. Vi ses.